Hvem vil være millionær? Mit navn det er Hans Pilgaard, og vi skal nu byde vores kære gæst velkommen, Magnus Olsen. Og du er så kommet her i den gode sags tjeneste. Hvad skal I mange penge gå til? Ser du, Hans, jeg vil give alle mine penge til alle de AT-ramte børn i Danmark, fordi jeg ved, at de har meget at slås med i hverdagen med AT, og de har bare brug for et overskud. Ja. Jamen lad os så springe direkte ud i det. Er du klar til første spørgsmål? Det tror jeg, så kan det være. Spørgsmål nummer 1. I hvilket fag spiller begrebspar en stor rolle? Er det A. Billedkunst? Er det B. Idræt? Er det C. AT? Eller er det D. Drama? Ja, det er jo en af de svære. Det er det, ja. Vi starter hårdt ud af. Lige umiddelbart, der må mit gæt, det må være billedkunst. Nej, vent. Jeg tager AT. Jeg satser AT. Så dit endelige svar, det er D. AT. Det er det. Det er rigtigt! Jamen! Vi springer direkte videre til næste spørgsmål. Lad os gøre det, Hans. Spørgsmål nummer 2. Hvem er den bedste AT-lærer? Er det? Jeg ved det. Jeg ved det allerede. Du behøver ikke. Jeg behøver ingen svarmuligheder til den her. Dorte Reimer. Lad os se, om det er det rigtige svar. Det er det! Ja, det går rigtig godt det her. Så lad os bare gå direkte videre til tredje spørgsmål. Det gør vi, Hans. Hvilke af disse følgende begreber hører sammen? Er det A. Teoretisk og psykopatisk? Er det B. Kvantitativ og praktisk? Er det C. Normativ og formel? Eller er det D. Ideografisk og nomotetisk? Altså her, der bliver virkelig testet på min paratviden, kan jeg mærke. Ja. Jeg synes, jeg har hørt teoretisk psykopatisk før. Jeg er virkelig i tvivl. Jeg tror, jeg bliver nødt til at bruge min livline med, hvad publikum Du får brug for en livlinje. Det gør jeg helt sikkert. Hvilken en har du lyst til at bruge? Det er den med, hvad publikum siger. Det bliver jeg nødt til. Ja. Jamen lad os høre, hvad publikum siger. Vælg 3! Vælg 5! Vælg B! Vi har nu fået tallene ind fra publikum, og det viser en meget lige fordeling, kan man sige. Altså det er jo et spredt felt, men jeg bliver nødt til at gå med svarmulighed D, nomotetisk ideografisk. Ja. Jamen, så lad os se, om det er det rigtige. Det bliver godt nok spændende. Det er det. Endnu en gang. Ja, man! Vi går videre til næste spørgsmål. Spørgsmål 3. Hvad kendetegner ikke begrebet nomotetisk? Er det A, når der udledes generelle lovmæssigheder af vores undersøgelser? Er det B, en samlejestilling, hvor kvinden eller den passive mand støtter på knæ og hænder, og manden derved kan indføre penis bagfra i enten vagina eller anus? Er det C, når fænomenet, begivenheden, tilfældet, som man undersøger, blot er et eksempel blandt mange, og man kunne lige så godt have valgt et andet for at få de samme resultater? Eller er det til slut D, når man kan på baggrund af ens resultater forudsige fremtidige fænomener eller begivenheder? Jeg tror, jeg vil ringe til en ven. Ring til en ven. Jeg vil ringe til en ven. Super. Hvem vil du ringe til? Jeg vil ringe til Mads Teilers. Mads Teilers. Lad os så ringe til Mads Teilers. Hej Mads, du snakker med Hans Pilgaard fra Hvem vil være millionær? Vi har din gode ven Magnus med inden, og han står med et rigtig svært spørgsmål, han godt kunne tænke sig lidt hjem til. Så her har du 15 sekunder til at hjælpe ham på vej. Jeg ved ikke, hvor mange penge det er til, men du skal bare svare A, B, C eller D.
Nej bro, det er nogle spørgsmål. Du hørte Det du får at vide, Mads, det er, at svarmulighed B, det skulle være det rigtige. Tror du på den? Det tror jeg bliver nødt til. Han er en klog fyr. Du går med B, simpelthen. I blinde. Gå med B. Det gør jeg så. Lad os se, hvor det fører hen. Og svaret er rigtigt. Ja, man! Du står nu med et spørgsmål til 1.000.000. Ja. Hvordan føles det? Jamen altså Hans, det føles sgu egentlig meget lækkert, må jeg sige. Ja. Hvad siger du til at nå hele vejen? Jeg er klar på det. Du er klar på det? Det er jeg. Så lad os gå videre til sidste spørgsmål til den hele million. Hvad er definitionen af begreberne nomotetisk og ideografisk? Er det A? Ideografisk er om videnskab, der omhandler kendsgerninger, det vil sige beskriver forhold i virkeligheden, og nomotetisk er om videnskab, der beskæftiger sig med egenskaber. Eller er det B? Ideografisk er en tilgang, der behandler sin sag historisk, det vil sige som den udvikler sig gennem tiden, og nomotetisk er en tilgang, der behandler en sag i et eller andet historisk snit. Er det C? Ideografisk er videnskab, der beskriver det specifikke, specielle, enkelttilfælde, videnskab, og nomotetisk er videnskab, der beskæftiger sig med klasser af genstande og forsøger at opstille love og regler. Eller er det D? I en ideografisk forklaring, der forklarer man en virkning ud fra dens årsag, og en nomotetisk forklaring er en forklaring, der forklares ud fra den funktion, det har i opretholdelsen af den helhed, det er en del af. Det er jo nu, jeg skal stå distancen, kan man sige. Det er det. Det er ikke samme niveau. Det er det ikke. Det er et svært spørgsmål. Skal alle de AT-ramte børn i Danmark have en chance for et bedre liv, så er det nu, du skal slå til. Jeg ved det. De har fortjent det jo. Jeg ved selv, hvad den helvede det er. Jeg siger C. C. Så du holder fast i, at C, ideografisk, er en videnskab, der beskriver det specifikke, specielle enkelttilfælde, og nomotetisk er videnskab, der beskæftiger sig med klasser og genstande og forsøger at opstille love og regler. Ja, det er det, jeg husker fra min gymnasietid. Jeg går med det. Du har vundet 1 million. Ja, man! I am the one. Der gik altså 1 million til alle de AT-ramte børn i Danmark. Denne gang. Vi ses igen næste uge til endnu en gang Hvem vil være millionær?